Velkommen til mit drivhus. I dag er det godt vejr, og i dag er det tid til at vise jer min lækre varmkompost. Altså, den er jo ikke varm endnu, men den er i hvert fald en kompost, en spe. Prøv at komme og kigge. Varmekomposten her er bygget op af europaller, der bare er sat sammen med et enkelt vinkelbeslag. På bagsiden er der ikke nogen paller, og det er fordi, at drivhuset det runder sådan, så det bliver svært at få plads til. Så er der læsset hestemøg op i den. Hestemøget har ligget nogle måneder i bunden af en hestestal, og der er både ny og gammel lort i. Jeg håber, at det er ny nok til, at omsætningen bliver høj nok. Jeg har blandet det op med halm for at tilføre lidt nyt kulstof. Og så har jeg sørget for at holde det fugtigt i alle lagene, og på toppen har jeg så isoleret med halm. Men det er egentlig ikke en del af komposten, det er bare for at holde varmen inde lidt her i starten, og måske lader jeg det ligge som et, sådan et diffusionslag, hvor ammoniakdampene kan komme ud. Fordi når den her forbrænding den går i gang, den her omdannelse af kompost går i gang, så udskilles der ammoniakdampe. Derfor skal drivhuset holdes ventileret, og jeg skal sørge for, at ammoniakdampen ikke damper direkte op på mine forspiringsplanter på toppen. Så halmen er på nu, og så kommer der et bræt eller et lag pap eller et eller andet ovenpå. Og ovenpå det igen, der skulle der så gerne blive dejligt varmt, og der skal mine forspiringsplanter stå her i foråret, så de kan få masser af lys fra drivhuset og udendørs verden her, men også kan få varme fra komposten. Måske kommer det til at hæve temperaturen sådan generelt i drivhuset, det kan man jo have lov at håbe på. Så vil de ting, jeg har som vintergrønt her, og som er kommet lidt for sent i jorden til rigtigt at komme med, så vil det måske kunne få sig en god sæson her i foråret, der kan give os lidt pak choi og lidt mitsuna og nogle spidskål og lidt palmekål og rosenkål, og vi har såmænd også en lille smule, rød sennep eller sådan noget. Jeg glæder mig til at vise jer, hvordan temperaturen forhåbentligvis stiger i varmekomposten. Og jeg håber, at mange af jer får lyst til at lave et lignende eksperiment derhjemme. Det er i hvert fald rigtig spændende. I kan også se mere hos Charles Dowding, der også forspirer på den her måde.